60 meter høj. Vi har simpelthen glædet os til at tage imod jer i dag. Så om et minut så åbner Carlo, hvad det hedder, porten herind til, og så håber jeg, at I vil synes, det er en fed tur. Så er I klar til første tur? Ja! Vi har fundet en hel familie her, der alle sammen er sæsonkortgæster. Er det godt at være tilbage i Djurs Sommerland? Ja. Yeah. Hvad synes I, der er det fedeste ved at være tilbage her i Djurs Sommerland? Bare hygge mig. Og hvad siger I? Rio Grande. Rio Grande. Er det favoritforlystelsen? Ja. Fedt. Har I andre nogle favoritforlystelser, der er gode at prøve igen? Det er tieren. Ja. Yeah. Hvad prøvede du i år, Merle? Hvad er du blevet høj nok til? Tieren. Du er blevet høj nok, så det er første tur, du havde nogensinde i tieren. Hvordan var det så at prøve den? Sjovt. Nå gutter, hvordan føles det at være tilbage i Djurs Sommerland? Nu er vi endelig åbnet igen. Sygt godt. Og hvad skal I ud og, lave i dag? Prøve forlystelser. Ja. Hvad for nogen skal I prøve? Hvis I skulle vælge fem forlystelser, I skulle prøve, hvad skulle det så være for nogen? Tion. Vilden, Tion, Dragkongen og den der nye 60 meter. El Greto? Ja, den har jeg prøvet en gang med min far. Og hvad er den sidste forlystelse så? Det var fire? Det må være Skatteøen derovre. Skatteøen. Gode valg, gutter. Hvad synes I så om El Greto, den nye? Den er mega fed. Der er god udsigt, og man bliver lidt bange, fordi man ved ikke, hvornår den kommer ned igen. Jeg skal jo prøve den igen, så? Ja, det kan godt være. Fedt. Jamen, så må jeg da hellere ud og prøve nogle forlystelser. Ja. Vi ses, gutter. Vi ses. Hej. Jamen, vi står her med en af de helt nye pirater, Martin. Ja. Og du har første dag i dag. Hvordan er det? Det er spændende. Det har jeg glædet mig til i over et år. Hvad skal du lave herude til sæsonen? Jamen, jeg skal passe Skatteøen og piraten og en eller anden ting, der kører rundt derovre. Hvad hedder den? Jamen, den hedder nok Søvlingen. Ja, sådan. Ja. Man skal lige lære det, når man er ny pirat herude. Og, det er godt. Har du så lært nogle gode piratfif her? Jamen, det har jeg nu. Jeg er en gammel rotte, så jeg har sejlet på de syv have i mange år. Så det skal nok. Det kommer af sig selv. Ja, vi har fanget Niels, en af vores erfarne medarbejdere. Og hvor lang tid er det, du har været herude? Det er min fjerde sæson i Sommerlandet. Hvordan er det så at være tilbage? Det er virkelig rart at være tilbage. Man har virkelig savnet det her hen over vinteren og haft lidt sommerlandskulder. Og nu er vi jo tilbage her i Dinosaurland. Uh-huh. Hvordan er det? Hvad har du savnet mest ved Dinosaurland? Altså, alle de her fede dinosaurer, vi har blandt andet langhals om bagved. Men også alle de her fede nye forlystelser, vi har hernede i Dinosaurland. Det har jeg savnet. Så er dagen ved at lagt mod enden, og vi har fanget Henrik. Og vi vil bare høre, hvordan synes du, dagen har gået i dag? Jamen, det korte svar er, at det er gået rigtig godt. Det er altid fedt at åbne op for en ny sæson, og i bund og grund så har vi haft masser af gæster og masser af glade gæster, så alt i alt en super god dag. Og nu har jeg også set, at du har gået og snakket med mange af gæsterne. Der har været store smil på, og hvordan har de taget imod El Greto? Jamen, den har været lige så populær, som vi havde håbet på, og også troet på, at det ville blive. Altså, det er tydeligt, det er både store og små, der vil prøve den, og det der sus i maven og udsigten fra 60 meters højde, det er noget, folk er begejstret for. Så alt i alt, også det super godt. Det lyder jo bare helt perfekt. Hvad så nu i fremtiden? Ser vi fremad imod en god sæson? Ja, det gør vi. Vi satser på, at dagens gode vejr, det er udsigten til, hvordan vejret bliver resten af sæsonen. Så det er fedt. Og så satser vi på en sæson med mange gæster. En rekordsæson kunne være sjov. Nu blev vi jo lidt forbigået sidste år med sommervejret. Så vi satser på godt vejr i år og masser af gæster.